Et Dekra-tag kan i de fleste tilfælde monteres direkte oven på det gamle tag, som gør Dekra-taget til en fornuftig, billig løsning, og arbejdet er ofte udført på under en uge. Vælger du et Dekra-tag fra Fyns Tag og Facade, sikrer du et professionelt stykke arbejde med fokus på kvalitet og kundens ønsker. Et Dekra-tag er et smukt og utroligt slidstærkt tag. Dekra-pladerne er opbygget omkring en kerne af stål og belagt med enten et keramisk farvet stengranulat eller en slagfast pulverlakering. Som Dekra-tagekspert er vi specialuddannet i netop denne tagtype, så du er sikret, at arbejdet bliver udført korrekt, og at du ud over 30 års produktgaranti får en udførelsesgaranti på hele 15 år. Kontakt os for gratis rådgivning og uforpligtende tilbud på dit nye tag. Fyns Tag og Facade. Din sikkerhed for kvalitet.